Drengene fra 9. klasse har været så fantastisk dygtige, at de har vundet det i skolebasket. Vi kan tænke om ham selv. Og så har vi fået borgmester Hans Toft til at komme og give dem en lille, kan man sige, ekstra præmie eller opmærksomhed oven på den flotte præstation. Så lige om lidt, så giver jeg lige ord til Hans Toft, men jeg synes, vi skal have jer herom og stå, så, det, så flest muligt kan se jer. I skal helst blive stående i samme rækkefølge. Du bliver vi sat. Wow.